I dag, venner, skal vi lave boller i kaj. Er der nogen fif der, bare holde sig væk fra det, og så se sådan her ud i ansigtet. Jeg kan godt lide at komme en lille smule stødt koriander i. Det giver lige sådan lidt ekstra lækker smag til kødbollerne. Det spiller altså bare rigtig godt sammen. Min far han var brite, og han vidste rigtig, hvordan boller i kaj det egentlig skulle svinge sammen. Så han tænkte, jeg køber da bare sådan en færdig boller i kaj-pølse nede i supermarkedet. Så jeg kommer hun aldrig til at vide. Traumatiske oplevelser af en helt anden kaliber at få fabrikslavet boller i kaj. Vi har sovsen. Så får vi lige rørt alt det her dejligt rundt. Prøv opskriften selv, det er super nemt. Og når du nu er i gang med at lave den, så lav lidt ekstra, fordi den smager også godt i morgen til frokost. Ej, hvor er det godt.